Så i dagens video, der har vi den her Suzuki S-Lite her med hotforgaffel, vi har tilpasset på. Og så er vi i gang med at tilpasse en Hyperblock herpå, så vi kan få noget vildt herpå. Så har vi Zippen her, som nok snart skal komme videre med det. Hyperblock, der er ved at blive tilpasset på. Vi skal lige tilpasse det der støddæmperværk her, fordi den er sgu lige tan for bred. Så. Men ellers så har vi fået lavet ophænge til den. Og ja, så vi mangler egentlig bare alt det andet lort. Og så tænker vi, at vi smider en zip forfæld på, og en højsyners forgaffelen, og et eller andet lort. Ikke også, Silas? Ja. Det bliver bare lækkert, det her. Det skal nok blive lækkert, når vi er færdige en gang. Men det må vi se. Det kan være, at vi kommer videre i dag med lortet. Okay, hotforgaffelen, den duede ikke, så det der lort. Så vi har smidt et andet forgaffel på fra et eller andet lort, der stod ude i mit skur. Og så styre fra den fine Kymco, vi har tilpasset med den vinkelsliber-metode. Så nu skal vi til at tilpasse det her lort her, og så vender vi tilbage, når vi har gjort det. Nå, vi har simpelthen fundet ud af i går, at den her forgaffel her, vi fik lavet her med zipforfæld på, det er lidt fusket. Det virkede ikke, fordi vi ville gerne have forbremse, så vi har tilpasset en fin Kymco forgaffel på. Og bremsen, den virker bare. Og ja, så den er godt nok blevet lidt høj foran nu. Og men det er lige godt. Og for helvede. Og motor, det får vi hjem i dag, så derfor kan den anden blok af. Men den er blevet lidt høj foran. Men det er lige meget. Og vi har simpelthen fået Simon Snotholm med. Simon Snotholm. Han er en fin mand. Og så Silas, han er her også igen i dag. Og vi har fået lidt pynt på den. Og hvor er frontskældet, Silas? Her. Den ser bare ud. Simon DJ. Så vi vil sætte frontskæld på, og så vil vi filme igen. Så blev vi sgu færdige med det her gamle lort, og den kører det hele. Kommer lige et klip ind her. Ja, så. Og vi har lige fået lavet lys på den med det her fuskede lort her, men det bliver lavet om på et tidspunkt. Det virker bare. Dødmanden, den sidder her. Filedningerne, de her, vi skal lige lave i morgen. Og det er en zip-blok, der sidder på. Helt standard med 70 kubik Kina og en CP 17,5. Så det er bare fucking lækker. Ikke til at der tanken, det er lidt lige godt. Men så har jeg med gaffetape nu, fordi vi ikke lige har fået lavet beslag. Det er fandme fedt, det her. Så nå, vi vil se jer i næste episode, når vi engang får lavet videre på det lort her. Der skal noget vildere på en gang, så yes, ses i næste video.